Troels, hvorfor vil du ikke skifte til vindstrøm? Det er, fordi vi er rigtig glade for den strøm, vi har. Altså, det er jo den samme strøm, bare mere grøn. Ja, grøn, rød, blå, hvid. Jeg kan ikke lide bankfarver. Men Troels, lige nu kan du spare penge ved at skifte til 3F vindstrøm. Ja, men nu er det min kone, der står for det der med strøm her i huset, og hun er ikke hjemme i forhøjeblikket. Hun er nemlig til Zumba. Vindstrøm er svært at argumentere imod. Det er gratis at skifte. Du får 100 kroner i rabat, og så er det godt for miljøet. Hvis du ikke siger ja, siger du faktisk nej. Det er nemt at skifte til 3F vindstrøm på 3F.dk.